give ordet til Christian Brønd. Ja, jeg har en CD med og skår. Så anyway, jeg vil bare lige spille en sang for jer lynhurtigt. Se her, vi kom! Hvad havde du forventet? Livet skulle være ikke så længe uden at se. Tænd i min angst for at tro på min godhed. Det skulle have sat grænser. Gul er lige ved siden af, kan du se der? Og en orange, og der er også en orange der. Sådan, kan du nå nu? Og så med bussen, der var det sådan, så snakkede jeg så med Niels. Han kan høre nogle gange sådan en fin busser. Ja. Next to, love to have sex to. Girl, a body like that, how can I reject you? Come on, mom, like. First step, present at the time. On the back, fresh and clean. With the moisturizer. Tager mod det, og så kommer ned de forskellige steder. Det går stille og roligt. Man op på sådan noget, mand. Der er mange ting. Der er masser af skil og sådan. Fortæl mig om det nyeste. Du sagde pussy hver gang jeg lyste. Men du så mig kun som en fyr, som du kunne tage i byen med. Hvis jeg bemindede af alt gang har jeg travlt. Så du går i kirke for at deltage til begravelser og spise dyr middag. Kan vide hvor meget de steder tager. Overtræk på mit dankort. Kæft det glæder mig. Yeah. You're gone, put it baby, you're gone, put it baby, you're gone. Yeah, hey, you're gone, put it baby, you're gone. Og det er lige meget hvad jeg gør. Så sidder du fast i mit hoved. Lige meget hvad jeg gør. Så sidder du fast i mit hoved. Okay, for det her der er skadestuen, og deroppe der er hovedindgangen i. Okay. Tak. Så står der her. Parkering gratis, parkering... Bare lidt længere ned. Stille og roligt. Ja. Ja. Okay, der skal vi skal rundt derhen, hvor vejen snor sig. Ja, jeg kan lige to. Du fik mig, men jeg nægter at lægge mig. Før eller siden er du nødt til at slippe mig. Frigør mig selv for alle mine pligter. Gider ikke det her. Nu er jeg kan slippe fra underlige tanker. Forandre mig for andre. Stadig fra mig selv. Stadig fra mig selv. Det er varmt, jeg rækker ud. Hvad gør vi? Alle som spiller i. Fordi at det er forkert. Vi gør det for børn.